Ryk jer lige for det. Så kigger jeg lige herfra. Oh my god. Så rykker jeg lige. Ryk jer lige. Oh my god, jeg kan ikke se det her. Det er ikke lige ryk jer, så jeg kan se den herfra. Nå, okay, det er alt. Stille og roligt herfra. Træk vejret. Det kan godt blive ud. Kom så, Ismail! Lige slag. Rigtig godt, her Brede. Rigtig godt. Lige slag. Ja, det er sindssygt godt. Godt ramt, her Brede. Godt ramt. Stille og roligt. Op med hænderne. Godt ramt, her Brede. Lige slag, lige slag. Efter ham, her Brede. Op med hænderne. Rigtig godt. Op med hænderne. Det går godt. Du har styr på ham, her Brede. Kom så, bro. Rigtig godt. Lige slag. Ja, det er rigtig godt. Kom så, bro. Kom, knock ham. Knock ham, du har ham. Han er færdig. Han er færdig. Han er færdig. Få det afstået. Få det afstået. Få det afstået. Kom så. Færdig, mand. Træk vejret. Stille og roligt, bror. Nak ham, mand. Fjern hans hænder. Han skal ikke komme ud igen. Fjern hans hænder, her Brede. Fjern hans øverste hånd. Ja, præcis. Fjern hans øverste hånd. Bro, bliv ved, bliv ved. Kom så, bror. Stille og roligt, bror. Stille og roligt. Lad ham gå til dig. Lad ham komme til dig. Træk vejret. Yeah! Yes, man! Så er færdig! Yeah! Yes! Yeah! Yes, man! Fuck! Fuck! Yeah!